It's a Buddha, bro. Me. Nej, det er dansk. Mig. I dag det var mig og Victor. Ej, så jeg Victor. Ej, så. Eller noget. W. Okay, så vi har fisk i dag, hvis Spanien er tæt på sådan en skole. Yes. Så vi kommer tilbage, hvis vi får det på, der sker noget spændende. Okay, vi har så nu stået her, jeg ved ikke hvor lang tid, og vi har ikke fanget shit. Men ja, kaste liv igen. Jeg håber, man kan se det her. Jeg har spænder det her, også de er begge to orange og fucking frække. Det er valid. Det er valid, bro. Twin spinners. Twinning! Where have you been in? Damn. Det er så. Nå, hvad? Bro! Okay, jeg skal lige kaste ud, lige at stoppe videoen så. Okay, det håber jeg fik på video også. Det er så det. Det er så fedt. Hvad fuck var det der? Bro, så lige den her kaste. Nej. Jeg skal lige være lidt der. Nå, vi tjener til spot nu, fordi at mit hold egentlig nok bare fisken. Jeg tjener spot nu, fordi at fanger ikke shit, har det sygt. Ja, jeg kaster sådan 2 gange fisk, ikke så... Det kan være bedre. Vi er lige på professional advice i dem 2. Yes. Nu er vi så på vej hjemme. Eller ikke hjemme, vi er også til et andet spot. Ja. Så vi er bare lige på vej til Cykeldag. Det kommer nok til at tage et godt stykke tid. Men ja. Ses når vi er der. Ja. Okay, vi er så nu ude ved det nye spot. Her har vi åen. Der har vi Victor, han står deroppe. Fræk. Så her kommer åen, og så er det egentlig bare ned ad der. Der er en fucking stor bikube derovre. Den der vej. Og så jeg ved ikke helt, om vi er inde i en have eller ej, for der er du lige derovre. We are been a prey, then we are gonna fucking catching something. Okay, vi står og kaster. Det er fucking godt spot, og han har lige hængt op til jul. Held og lykke, Victor. Jeg glemte lige at... Dårligt. Jeg fangede en skalle, bro! Nej, jeg fangede en skalle! Hvad finder den dig? Det er ingen krone. Den skal filme. Ja. Er den tændt? Ja. Forsøg. Sådan der. Yes. Yes, sir. Prøv at kigge den her. Fucking smuk. Okay, Victor. Den er sådan helt platter. Hey, special boy. Skalle. Ui, den er hurtig, mand. Se, den er deroppe, Prøv at se. Ej, der er overhovedet ikke strøm. Den er sådan, den chiller. Nej, bro, jeg fik fisk på. Okay. Det er bare sådan en fun fact. Jeg fik endelig fisk på. Jeg ryster helt. Okay, det var en fucking stor skal i forhold til normalt. Ja, så vil jeg bare komme tilbage, hvis vi får noget mere spændende på. Ses. Så er vi fandme hængt op til jul, du. Okay, så jeg har lige mistet en spinner. Og ham har Victor her. Han er så lige skvattet og faldet ned her. Det er pisse glat. Altså, og så har han fået brandnælder i nakken. Det går så godt lige nu. Og det er så fedt det her. Jeg har så lyst til at snige lidt. Ja. Du kan se spinderen, den ligger lige der. Jeg kan ikke gøre noget med den. Jeg kan ikke gøre noget. Det er fucking let der, så. Jeg var også sammen med min unge. Hvis jeg ikke på den lille. Hvor ligger den der? Ikke noget.
Ja. Jeg vil lige veksle dig! Den frø for. Ja, jeg ved det. Hvis jeg filmer mig. Ja, jeg er sådan lige på mit hoved og sætter på det. Der er små brandmælderne. Altså. Ja, det var lidt crazy. Jeg kommer meget. Det kan vi. Må kigge lige i ryggen. Ja, men nej, man kan se det. Han er med. Nej, man kan se det på kamera også. Det er sådan alt sammen lige her. Damn. Fuck, okay. Alright, gutter. Alright. Okay. Jeg håber ikke, I ligner alt for meget lort, men det er også lige meget, fordi vi bare var fisk. Så ja. Har vi Victor? Hvad er vi cyklet? Det kan jeg. Det er stickers. Men ja, det er starten på kanalen. Vi fangede jo sgu en fisk i dag, det er meget nice. Det er en god start. Det kommer ikke kun til os, der kommer til at være en, Nej, eller måske fire. 2 andre. Og det kan også være, der kommer endnu flere. Jeg er ikke sikker, men det kan godt være. Men ja, lige snart det går vi over. Lad bare sådan lidt. Are we gonna sing? Vi ses sammen. Yes.